Vi har faktisk været kærester i 35 år. Ja. Det er lang tid, hva'? Ja, det er ret længe. Jeg forærede søde Annie en trehjulet cykel i fødselsdagsgave. Det vidste hun ikke. Og så kommer jeg ud den morgen, så står der sådan en stor pakke med sløjfer og alt muligt ude i haven. Altså, der var ikke gået en time, tror jeg, fra at vi havde drukket morgenkaffe den morgen 16. maj 1984, til at nummer 2 var i ordre. Så det var egentlig ikke tænkt til at skulle være produktion. Det var simpelthen tænkt som bare at lave altså en gave til Annie, ikke? Færdig roulade, ikke? Og så viser det sig bare, at det bliver en jagt. Nu begynder du at lave fis med mig. Det er rigtig. Har du været ude at sætte dit hår? Ja, er det fint? Ja. Jeg tror, der skulle lidt idioti til dengang til at stille det her på banen, ikke? Det tror jeg. Det var meget, meget mystisk. Det var det. I første omgang havde vi en enorm vild plan om, at vi ville bombardere København med ladcykler. Og dengang, der var der, hvis vi var heldige, var der 5, der troede på det. Vi kommer et sted fra, og det holder vi ved, ikke? Og produktet kommer et sted fra, og den historie, den er vigtig for os at holde fast i, ikke? Det kommer ikke ud af ingenting.